I denne video vil jeg vise dig, hvordan du anvender din Alexander Mills Chef's Made pebermølle. For at påfylde møllen, åbner du lågen på siden af din Chef's Made. Du påfylder møllen ved at hælde peberkornene direkte i kværnen. Du kan nu lukke lågen igen. For at justere, hvor fint møllen kværner din korn, skal du justere skruen på toppen af din pebermølle. Jo hårdere den er skruet fast, jo finere kværnes der. For at kværne kornene skal du blot dreje på håndtaget på toppen af møllen. Vi håber, at du nyder dit køb.